Alle ved, at Superdæk Service er super god til dæk. Men de færreste ved, at Superdæk Service også er et super godt værksted. Så derfor bruger vi lige 200 milliarder kroner på at fortælle det. Vi starter med en lille outdoor-kampagne i samtlige haver i Danmark. Dernæst udsender vi 193 tv-spots til alle lande i hele verden. Ikke bare Superdæk Service, og så Superdæk Værksted. Sí, y va super big selling og super big busted. Så tager vi den unge målgruppe. Og den helt unge målgruppe. Hvad er barnets navn? Svend, Superdæk Værksted, Andersen. Så skruer vi for alvor op for blusset. Og husstandsomdeler 6 milliarder followere. Du skal lige have sådan en, min ven. Vi køber naturligvis også hele internettet. Men vi glemmer selvfølgelig ikke beduinerne i Sahara eller landmanden i Hinderup. Alle skal vide det. Ja, selv lillemor. Ej, Helle for helvede. Sådan. Nu ved alle, at Superdæk Service også er et super godt værksted.